Lad mig nu se. Hvor var jeg? Ja, jeg gad vide, hvilken vej jeg burde gå. De hylder, fide lumme bo. Lapp i grøf, grim, regne, lejne, vej. Lufrutti, simme, limme, bim. Vakli, kakli, tyvis plan. Nå, hvor i alverden må det komme fra? Tabt nu. Jeg undrede mig bare. Det er helt i orden. Et øjeblik. Andet vers. Glat i hylo, fitte lummebom, lap i grøf, grin, regne, lejne, vej. Jamen, du er jo en kat. En filur. Kat, hilo, frutti, simme, limme, bim. Og vent, gå ikke, bliv her. Det er du, vers 3. Nej, ellers tak. Jeg ville bare spørge dig, hvad vej jeg burde gå. Tja, det kommer an. På hvor? Du vil hen, du. Ja, det er faktisk lige meget, når jeg altså bare kan. Så er det faktisk lige meget, hvad vej du går. Vakli kakli, tidlig splendt. Men forresten, hvis du gerne vil vide det, gik han den vej. Hvem gik? Kaninen. Gjorde han? Gjorde hvad? Gik den vej. Hvem gik? Peter Kanin. Hvad for en kanin? Jamen sagde du ikke lige, at... Jeg mener, åh nej. Kan du stå på dit hoved? Men hvis jeg var ude og lede efter en pitterkanin, ville jeg spørge den gale Hattemar? Gale Hattemar? Nej, jeg tror eller ikke. Eller måske også haren i den retning? Mange tak. Jeg tror, jeg prøver haren. Naturligvis er han også gal. Jamen, jeg har ikke lyst til at være blandt gale folk. Det kan du ikke undgå. De fleste her er gale. Du har måske bemærket, at selv jeg er lidt ved siden af mig selv. Vakli kakli, tidlig flænt. Bevar mig vel. Hvis de alle sammen er sådan der, må jeg sørge for ikke at ophisse dem.